tror, vi kommer til at spille meget på ham herovre. Jo. Det er vildt. Det er sgu da mærkeligt nok, at han ikke har sit headset med i dag. Det ved jeg ikke. Det er sådan nødt til at skulle røve lang tid. Så skal han kigge hver enkelt kamp igennem til alle spillerne. Ja, det er ikke dem, der har det, der gør det. Jeg elsker når Bovan råber. Især når han er sur. Så kom i gang, mand! For helvede, mand! Nå. Det er hvem lukker flest mål ind? Nej. Det er jo godt, at vi har et lorteforsvar, men der kan jo aldrig lukke flere mål ind. Tror jeg ikke, er det sikkert. Hvem har? De vinder The Triple, det ved du godt. De vinder ikke en skid. Jo, de gør så. Og jeg lover dig, de røde til Juventus. Det lover dig, det gør de ikke. Det lover dig. Jeg er sådan bare lidt skeptisk for kampen om at gå videre. De spiller på min første dag. Gør det? Ja. Så taber du sten så godt. Så taber jeg selv. Det er jo tid. Så gider du ikke leve mere lige frem. Jeg kunne ikke bare hvis jeg gider det Champions League på min første dag. Det gør de. Spille med barn på min første dag. Og så er det nej. Broen, hvad er du inde på? Du kan bare gå ind og se på hver enkelt spiller jo. Og jo, prøv at gøre den. Du kan bare ind og trykke på deres profil jo. Han har scoret 8 mål, og han har spillet 800. Dennis han har nok spillet, eller Neymar har nok spillet. Fuck, jeg har ryggen. Okay.